Ah, det var sådan noget beskyttelse, tror jeg. Okay, det var et meget mærkeligt hop, vil jeg gerne måske våge at påstå. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller God of War til PlayStation 4, som altid må gerne efter et like og en kommentar. Og så dele den her serie med jeres venner, og svare på dagens spørgsmål, som er, hvad er jeres yndlingsanimerede film? Skriv ned i kommentarfeltet. Og jeg kom til at tænke på det, fordi jeg kom til at tænke på How to Train Your Dragon, fordi det vi laver lige nu, det er, at vi er et område, hvor der er en drage, der er fanget. Og jeg tror, vi skal prøve så vidt muligt at se, om vi kan befri den. Prøv at se, den er deroppe. Kæmpe stor drage ting. Så, wow, der er en eller anden, der laver ting og sager her. Og den er fanget af et eller andet. Jeg tror, hvis vi hvad sker der her? Hvor er der den der dude, der prøver at gøre et eller andet? Nå, vi kan stadigvæk ikke gøre noget her. Der er en eller anden, der skyver efter mig her. Kan vi få ham ned? Og han står deroppe. Sådan, jeg tror, han fik ham. Er vi så fri af det her? Vi er stadig i combat. Okay. Håber det med, at han kan ramme mig her. Problemet er, at jeg kan ikke åbne de der ting, fordi vi er simpelthen stadig i kamp. Så vi skal simpelthen finde ud af, hvad vi gør. Der er simpelthen en der. Et sejl er ødelagt. Jeg tror, vi skal finde alle sejlene, så kan vi befri den. Okay, de tilbeder et eller andet her. What? Jeg kan ikke lide de her fyre. De er sådan lidt... de er lidt for ekstrem. Jeg ved, om de ser mig. De angriber mig. Okay. Okay, lad os lige tage ham ud fuldstændig. Ah, okay, det er ham der. Ah, det er fedt. Okay, han kaster ham tilbage. Åh! Kunne han lade være med at lave ting og sager? Vi kan også bare virkelig godt bruge noget mere liv. Jeg synes hele tiden, det er min, tror jeg måske min mest brugte sætning i den her let's play, det er, jeg kunne godt bruge noget mere liv. Og det er ikke ét liv. Ikke ét liv. Altså ikke sådan en, ikke den der, sådan et diss derude, ja, der kan finde på at skrive det ned i kommentarfeltet, okay? Nej, jeg kunne bare bruge noget mere helse, noget mere liv i det her spil. Det er godt, man lige kan få lidt hjælp af Atreus, når man lige har problemer. Genvej her, tror jeg. Sådan. Nej, jeg vil faktisk ikke derned. Jeg vil bare gerne lige lave genvejen. Jeg gætter på, at vi skal finde de der runer i det her område. Få ødelagt dem. Befri den store drage, som ikke har det så godt. Forhåbentlig, så synes dragen, at vi er nice, fordi vi har befriet den og hjælper os. Eller gør et eller andet af den, i den dur. Det kunne være blære, hvis det rent faktisk er tilfældet. Virker det ikke, som om der er en rune lige deroppe til højre? Jo, der er. Og vi har noget fuld liv, eller hvad var det? Og vi har en vej herover. Interessant. Hvad har vi derovre? Og dragen, den står og hygger sig derovre. Den har det ikke så godt. Vi vil virkelig gerne befri dig, faktisk. Kan jeg hoppe derop? Det kan jeg godt. Okay. Vi kører lige total Assassin's Creed-stil her lige pludselig. Okay. Har det. Hostiles up ahead. Okay, de har lidt mere liv end de andre. Og de kan blokere mit... Okay. Ja, jeg skal lige passe lidt på dem her, fordi de her, de gør nas. Sådan. Yes. Det er om at komme væk de røde ting der. Jeg ved ikke, om hvor mange der har set med fra starten. Men hvis der er de der røde cirkler, så kan jeg ikke dodge... det her angreb, der kommer. Sådan. Til gengæld er det der for fedt at lave det angreb.
Hvad er det, du vil, var? Åh, den er fed, den her billede, jeg har fået til ham. Sådan, okay. Det gik til gengæld rigtig godt. Den ability, jeg har fået med Atreus, er fuldstændig bims. Leiptor alloy. Okay, et eller andet sindssygt. Metal. Altså, der er totalt epic items herovre, vi kan bruge. Hvad er det her? Sigil of the Axe. Okay. Okay, fed ting. Det var en enchantment, som jeg kunne bruge, som simpelthen gjorde det, at man gav mere skade. Okay, vi skal simpelthen ind her. Og der er et F, der vender på hovedet. Så det er et F til venstre. Aha. Vi kan nok ikke helt åbne endnu, fordi vi skal finde ud af, hvordan vi kommer der ind. Men det hele er ikke i orden, fordi der mangler en af de her sider her, ikke? Men hvad? Jo, der mangler to, ikke? Der mangler T og R. Og et F, der skal vendes. Og så mangler der simpelthen en, som vi ikke ved, hvor den skal sidde. Så vi skal finde ud af, hvor der ligger en af de her ting. Hvor er den overhovedet? Det går for godt. Vi skal nok bruge udelukkelsesmetoden faktisk. Vent lidt. Der var det, ikke? Jo, æret er en af dem. Jeg tror helt klart, vi skal bruge udelukkelsesmetoden for at komme ind her. Så hvad? B? Det var ikke en af dem, nej. Det er jeg sikker på. Det der T der i hvert fald, og så æret var derovre, og så manglede vi et F, der vendte forkert. Det tror jeg, den må næsten være på den her. Hvad? Det var måske rigtigt, eller hvad? Hvad sker der her? Næh, den hvad? Nå, så er det måske æret, vi skal... Hvad i alverden? Der er det der F. Jamen, nå, okay. Nå, F'et vendte simpelthen direkte. TR, så er det kun den her, der ikke er på plads. Det er ikke rigtigt. Så kører vi lige videre. Det var heller ikke rigtigt. Men lidt hvad? Det er jo den sidste, der mangler. Det er den her op. Okay, det fatter jeg ikke noget af. TR F. Kan vi vide, om vi skal rundt og lige finde ud af, hvor den er henne? Og hvorfor kan vi ikke komme herind? Vi kigger lige rundt her. Jeg skal lige se, om der ikke ligger sådan en dimmerlimmer et eller andet sted henne. Altså, jeg havde lidt troet, det var en anden måde, man skulle klare det her puzzle i hvert fald. Jeg havde troet, at vi skulle finde den sidste tablet, som ikke ligger her. Og så skulle vi så finde ud af, hvad der manglede. Det virker ikke helt, som om det er... Ej. Jeg ved, hvad får vi overhovedet for at gøre det der? Ja. Hvad har du på æret herovre? Har du en af de andre? Hvorfor må jeg slet ikke... Dem må jeg slet ikke bevæge mere. Den sidder fast. Jeg skal nok ikke pille ved den. Har det? Okay. Men er det kun dem her oppe i toppen, så jeg kan pille ved? Det må være, fordi de ikke passer. Den har det der F i hvert fald. Hvad betyder det? Sandt. Det betyder at tro eller have tro. Det er åbenbart rigtigt. Jeg har ingen anelse om, hvad jeg lige gjorde faktisk. Det er en kommand. At have tro, trods hans failures. Okay, lad os se, hvad der er herinde.
Hvad så? Altså, Game of Thrones, det er på pause, folkens. Wow. Ej, hvor ærgerligt. Sådan. Jeg håber virkelig, at nogen af jer får lov til at prøve det her spil. Og hvis der er nogen, der har spillet det, så fortæl mig lige, om I ikke også er bare vild med kampsystemet i det. Det er eddermame fedt. Og endnu en af dem her. Hvad er det her for en? Skaller. That's right. Queen of the Hunt, they call that. That's her father, and all the animals she hunted. He taught her well. In the last panel, her father again. Both of them, in the swamp. And they're still there. It's quite a story. Okay, nice, at han taler med. Det lød dog lidt som om, at de har sådan indspillet hans linjer ved siden af, så de kunne sådan blive spillet samtidig. Eller sådan efter eller samtidig. Ikke samtidig, det var ikke det, jeg mente, men sådan noget... Sådan i tilfælde af, at han var med. Og så kunne de afspilles, hvis han ikke er med. Agtigt. Det der, det er jo for vildt spil, han har. Hvor var det, jeg fandt den? Den er jo for sindssyg. Dumt at blive fanget i midten, dem der, dog. Det kunne jeg godt gøre bedre. But if a dwarf built it, they must have been impressive back when he ruled. Okay. Okay, der er så mange forskellige veje igennem det her. Var det den sidste runde, det der? Det kunne meget vel være det sted. Har de her egentlig dræbt de her... de dværge? Der skulle være her, eller hvad? Wow, det er slet ikke det, jeg vil. Hvad laver ham der, egentlig? Jeg tror, han lavede torden. Vi lige smadrer ham fuldstændig. Wow, slap af. Han blev lige behættet der. Sådan, stille og roligt. Nå, hvad er det? Det er en af dem der, vi skal åbne for, tror jeg. Hey, der er ikke flere, vel? Nej. Dragon's Shrine. My mom had a story about three chained dragons in Midgard. Huh? The shrine must be related. There were three runes on the pedestal. We've got to find the other two and free them. It does not concern us. I know, but it's what Mother would have wanted. Uh-huh. It seems right. Guard your emotions, boy. Your enemies will not hesitate to use them against you. Kan vide, om hen mod slutningen, man bare får hjælp af alt det, man har befriet, eller et eller andet sindssygt. Okay, så vi kan befri den der drage, hvis vi er hvis vi er gode. Hvis vi finder alle de her shrines, eller de der små rune ting der, så kan vi befri dragen. Så det er det, vi skal. Hvad? Kom her. Jeg kan virkelig godt lide det der stun, han har. Hvorfor har de så meget liv? Wow. Okay, han flækker den bare fra hinanden. Jeg synes, der er dudes dernede også. Kommer de nu? Ja. Vi har lige fået lidt ekstra folk her.
Kan vi lige være Jeg elsker den der ting, vi fik der. Den der ravn kan fuldstændig smadre folk. Måske skulle jeg huske at bevæge mig væk nogle gange. Haps. Endnu et horn. Og det var hernede ved skulde, tror jeg. The dwarf king made his subjects hunt dragons and other monsters for him? Uh-huh. Some king, huh? Ah, vi er op. Woo! Hvad hacksilver, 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 hacksilver. All of the time. Okay, kan jeg vide, hvad man oversætter det til? Og er det nu, der er boss? Jeg synes, det lyder... Jeg synes, det her, det lyder som... Okay. Nu skal vi så kæmpe mod ham. Det kan vi godt. Jeg skulle sige, at jeg synes, det er lyd af ork, som om der kommer en ork. Okay, det skal man nok passe på med det der. Det var vist et nyt angreb, det der. Åh, ja, der brændte. Jeg synes, der er ild. Lidt mere ild i ham der. Den her gør ham svagere, ikke? Hvad sker der, hvis jeg bruger ravnene på ham? Okay, han får skade af dem. Ah, jeg skal lade være med at stå i ilden, måske. Ej, der er meget ikke så fedt, at der er så lidt plads. Så står man hele tiden i det. Not cool, not cool, not cool. Det var ikke der, hvor den der grønne ting var. Den er over den anden side. Ved du hvad, vi skal lige prøve at se, om vi kan få lidt liv igen. Vi har ikke engang fået dem ned på halv. Okay. Jeg tror, den der lille bar, der er nede i venstre hjørne, bestemmer, om vi bliver brændt. Nej, kom nu væk. Kom nu væk. Kunne du ikke lige lægge den der ned, fordi den falder jeg og ryger jeg. Det her, det dør jeg jo af. Der er ikke noget herinde. Jeg skulle lige se, at jeg kommer til at dø her. Jeg skulle ikke have taget så meget skade til at starte med. Jeg kan sagtens det her. Det var en ærgerlig måde at gøre det på. Det er også bare det der med, der er så meget ild der. Ved du hvad, jeg lader mig lige dø. Jeg har ikke lyst til at bruge den der, faktisk. Ja, det er fint, fyr. Jeg har ham nu. Lige lidt mere, tag det lige lidt mere roligt. Måske skal vi prøve at binde rune i, så vi har lidt mere forsvar mod ild. Eller hvad? Armor. Hvad har vi her? Go to sockets. Har jeg ikke en eller anden socket, der er nice?
se. Sådan, så har vi lidt mere. Hvad med den her? Har vi mere burn? Nej, vi har faktisk kun én. Nå. Hvor er han? Åh, okay, han er ikke kommet op. Okay, den her gang, der tager vi ham. Nu tager jeg det lidt mere roligt. Jeg tror, vi bliver nødt til at være lidt mere range mod ham her, fordi han gør så nas tæt på. Aha. Hvad i alverden var det, jeg fik der? Åh, det var sådan noget beskyttelse, tror jeg. Okay, det var et meget mærkeligt hop, vil jeg gerne måske våge at påstå. Se, så kan jeg ikke rigtig komme tæt på ham lige nu. Jeg vil gerne lige se, om jeg kan sådan lukke ham til at hoppe herhen, så jeg kan slå på ham. Vi er nødt til at være lidt cheese, så. Okay. Det er sygt irriterende, det der ild, faktisk. Fordi jeg kan ikke være i nærheden af ham, uden at få skade. Det er derfor, han er nederen. Det er derfor, vi er sådan... Ja, jeg bliver nødt til at stå og cheese ham lidt. Være lidt længere væk fra ham. Prøv at se, det der, det kan jeg ikke stå i. Åh, den er ikke klar endnu. Så får jeg alligevel sygt meget skade. Ja, jeg ved godt, jeg er kommet til skade. Det er sygt irriterende, det ild. Se, selv når jeg er tæt på ham, så får jeg mere ild. Så får jeg sådan ild på kroppen. Jeg skal virkelig ikke rammes meget, før det går galt. Hvis jeg nu lige kan få knægten til at få ham herover til ham. Ja, til gengæld, jeg kan faktisk bruge Berserker Rage nu. Sådan. Okay, det var ikke en sjov gigant, synes jeg. Han var nederen. What is the beast thinking now? Well, nothing. But he was grateful to die in battle. Rare talisman. Your skill isn't. Okay. Press. Den level 3 faktisk. Den prøver vi lige. You fought well, Atreus. Thank you, father. Okay. Vildt nok. Jeg kan så ikke bruge den med det samme, selvfølgelig. Ah, okay. That makes sense. Der var ikke noget derinde, vel? Nej. Jeg synes stadig, at man kan høre dragen derude. Er vi færdige herinde? Vent, hvad for en vej er den rigtige vej? Var det her, vi kom fra? Det er sådan lidt svært at finde ud af, fordi... Ja, det var vist... Var det ikke der, vi kom fra? Jo, det tror jeg, det var. Fordi vores kort peger os hen mod vores hovedobjektiv. Vores main objective quest. Så jeg tror, at... Jeg tror ikke, det er den her vej. Hvad er det?
Ah. Men hvor er det, vi er på vej hen nu? Death happened here. Se, og jeg kan ikke engang gå ind og tjekke den der. Det er ret grineren. Fordi det spiller det, før det udkommer. Hvad står der her? Inflict frost damage on according to the violentens. Okay, den er grineren. Så kaster han bare sådan en psykopat ting. Hvad er det for en, vi har equipped? Den har vi ikke prøvet. Skal jeg lige prøve den her? Hvordan var det, jeg brugte den? Okay, den ser ret sej ud. Den prøver vi. Hvad har vi så herovre? Hej. Jeg ved, om vi kommer ud og så finder endnu et sted, hvor... Fresh air feels good. Hvor vi kan hjælpe ham væk. Han er... Wow, den er lige deroppe, drage. Wow. Kan vi ødelægge en af dem herovre? Vi er meget tæt på den lige nu, synes jeg. Og så drage. Vi vil meget gerne befri dig. Ah, der er faktisk en her. Okay, det er ret fedt. Sådan. Not so cool, dude. If it was your mother's wish. Yeah. You are too eager, boy. It may attack us, and we will be forced to kill it. Mm-hmm. Oh, good point. I'll be ready. Okay, vi mangler en, eller hvad? Hvor løber vi hen for at finde den? Jeg ved, om vi er sådan kommet forbi den. Det forkerte sted, eller... Åh, oh, er det måske noget... Kan vi ødelægge? Er den sidste her, eller hvad? Nej, der mangler en. Men vi skal her tilbage bagefter. Åh, oh, der var en ørn derinde. Eller en krage, Jørgen. Tag dem sammen med det der. Ej, Jørgen. Så. Fik vi da ham ned. Frækkert. Nå, så skal vi se, om vi kan finde det der sidste shrine. Ja tak, endnu et horn. Jeg ved, hvor vi kan finde den sidste. Lad os bare løbe her igennem og løbe op tilbage. Og jeg har lige opdaget, at jeg ikke havde lige taget mit face tilbage på. Jeg ved, hvor lang tid jeg havde gjort det uden det stenet nok. Åh, oh, der var endnu et horn der. Og det var her, hvor jeg ikke kunne samle ting op. Har det. Det giver god mening. Jeg kunne ikke samle ting op herover, fordi at, jeg var i combat. Lad os lige se, om det ikke er herover, at vi måske kan komme op et sted og så ødelægge et eller andet shrine. Det ville også være mærkeligt, hvis der ikke var noget her egentlig. Det ville være et fint sted at gemme det, synes jeg umiddelbart. Og det var her, hvor vi bare kunne komme ned og tilbage, hvis vi ville det. Lad os lige gøre det. Det kan være, der er gemt noget herom. Lad os lige se, om det kun er en vej tilbage. Hvad skete med alle de mennesker, der levede her? Følg clues, boy. Right, right. Follow the clues. Nej, det er vist bare tilbage. So, there was an evil dwarf king, and he made all these people hunt monsters. The people put them in cages, and then I don't know. We are missing a clue. Back inside the castle? No. There is nothing more for us inside. But stay alert for chained dragons. There's a Thor statue on that island. That must be where the spirit's father is buried. Oh. Nå, kan vi vide om... What? Det var den der quest der. Hvorfor fik vi så ikke noget, da vi var derude? Stenet. Den quest har vi da, hvor vi skal finde... Nå, det skal da lige derud igen så, åbenbart. What? Jeg vidste ikke, det var Thor. Jeg troede, det var Odin, faktisk. Nå, vi er her i hvert fald. Lad os se, om vi kan finde den sidste af de der shrines der. Vi skal da have gennemført det her sted.
Okay. Hvad er du for en frækker? Hvad sker der for, at det er blevet sådan noget helt Dark Souls-agtigt, hvor de sådan gemmer monster over det hele? Hvad har vi hernede? Tak, skal du have? Nå, men så må vi finde ud af, om det er her tilbage. Og lidt spøjs, hvis vi kan komme herind, uden der er noget. Okay, der er noget herinde. Flot, Jørn. Og der er faktisk en kiste, som vi mangler en. Mangler vi kun en for at åbne den? Nå. Det kan meget vel være, at en af dem er gemt her i nærheden. Oh. Okay. Jeg ved, om det er os, den går amok på. Så det er herovre. Det kan faktisk godt være, at det er heroppe, der er noget gemt. Det er der også. Okay. Jeg kan ikke finde ud af, om det er dragen, som laver det der strøm, eller om det er de her gutter dernede. Sådan. Sådan. Nå, så kan vi faktisk gå over og se, om dragen er, bliver psykopat på os, eller om den bare siger tak. Tak for hjælpen. Til gengæld, så vil jeg... Ej, lad os gøre det først, fordi så kan det være, at vi kan finde den der... Sidste rune til chesten, uden at blive forstyrret af ham her. Lad os se her. Okay, gør hvad du kan, knægt. Se, hvad der sker her. Boy, prepare yourself. Welcome. Aha! Hvad fik vi for det? Rare enchantment. Okay. Dragon's Favor OTR's Imprisonment. Okay, så har vi befriet en drage og fået et eller andet ud af det. Vi har befriet en ud af tre. Så der er tre gemt i spillet. Nå, lad os lige se, om vi kan finde den der rune til den der kiste. Det kunne være swag, hvis der var noget liv eller et eller andet i den. Så det er bare, det virkede, det eneste nederen med den kiste, det virkede som om, det var et forholdsvis stort område, den kunne være gemt i. Vi er enige om, kisten var her? Ja, det er den også. Skulle vi lige finde den, tak. Sådan mega hurtigt. Jeg synes, jeg er sådan, der er mega mange, der er to kister eller sådan noget nu, hvor jeg ikke har kunnet finde en af de der skide runer der. Og det skulle lige passe, det her også var gældende her. Det, jeg gætter på, at den er gemt et sted, hvor man sådan løber forbi hurtigt, fordi man har den der drage efter sig. Og så tænker man, det har ikke lige tid til at kigge, så man får ikke lige, hey! Det var godt gemt. Det var heldigt, at jeg opdagede den. Vildt nok. Nå, skal vi se, hvad der er i? Og så tror jeg lige, vi skal ud til den der lille ø der. Giv videre, om det der lys, det viser, hvad der er i den. Det kan godt være, det er Rage igen. Ja, det var det i hvert fald. Og vi har fået to af dem. Så vi er næsten opgraderet noget. Jeg vil gerne have liv. Kunne du ikke give mig noget af det? Lad os lige tage den anden vej tilbage her rundt om til der, hvor dragen var. Det kan være, vi finder noget på vejen tilbage nu, hvor den er væk, og vi ikke skal frygte for vores liv. Men det kunne man løbe op der rundt om. Nej. Det kunne man ikke. Nå, lad os tage ud til øen. I søen. Og se, om der var noget, vi missede med den søde Thor-statue og den der sidequest, vi havde. Det kunne da meget vel være, der var. Fedt sted. Så har vi bare gennemført et eller andet sted med en kæmpe drage. Fået lidt lir og lidt loot. Blevet lidt glad for det. Atreus, follow me. Vi mangler også en af de der ting, man kan finde i det område. Og jeg troede lige, det var... Kunne det være ham? Nej, kunne det ikke. Det var bare Hacksilver. Nej.
Let's get out in the water. Ja, lad os lige gå derover. Nå, quest. Nu ville det være fedt, hvis det så virkede den her gang. Jeg har ligesom været herude. Ikke sådan noget, man skal... Åh, var det ikke noget, han gerne vil have, at vi ødelagde den? Jo! Ah, det var det, vi skulle med den. Jeg ved, hvad han giver os for at gøre det her. Jo, oh, og der er også en ravn, faktisk. Jeg kan passe på, at vi ikke får den i hovedet. Hvad? Er den ved at være der, eller hvad? Hvad er vi for nogle? Vi er nogle værre bavianer. Ødelægger gamle monumenter. Er det den sidste herover eller den siden, eller... Deroppe, måske. Au, jeg kan ikke sigte så højt. Sådan, nu falder den fra hinanden. Gods do not fall this easily, boy. I know. I was just joking. Sådan. They are joking matter. Sorry. Er den der quest med ham der gutten, har vi egentlig klaret den? Vent lidt, hvad har vi? Hvordan ser vi vores quest her? Hvor er den henne? Okay, den er langt væk herfra. Nå, for delen. The Journey, det er den quest, vi er i gang med. Okay, det er helt herover eller hvad? Land Salter Mines. Og de er langt væk. Okay, så skal vi helt tilbage til startstedet. Nå, okay, jeg troede faktisk, at den quest, den var herinde. Det er overhovedet ikke her. Okay, så hvis vi skal hjælpe Brock, så skal vi helt derhen tilbage. Aha, den havde jeg ikke lige set komme. So you were saying Odin was lonely? That's why he was always at war? Nothing quite so simple. But I hoped that love might temper him and give us a chance for peace. But I can just tell you the story later. Okay. Lad os komme tilbage og se, hvor ham den døde ved. Ham mødte vi op på toppen af det her sted, ikke? Jo, det tror jeg. Det er sådan et spøjs sted, han var. Er der en måde at fast travel hen til det sted? Hvis vi er heldige der, hvor Brock er. Det kunne være sjovt at klare den quest også. Jo, hvad har vi herovre? Ikke noget som helst. Er sted med os. Okay, der er mange steder, hvor vi skal ind sådan stille og roligt. Kom så, knægt. Fedt, rare enchantment. Kan vi vide, om vi... Havde vi fået noget specielt gear, havde vi ikke det? What's got you all bum-fuzzled over there? Get going! Sure, I'm open. Wrist armor. Der er intet der, vi kan lave. Smoldering ember skal vi bruge til dem. Det virker ikke som om, vi har så meget, der er bedre end det, vi har nu. Men nu har vi været her. Jeg gad virkelig godt, at vi bare kunne hoppe ned her. I stedet for, at vi skal sådan travel tilbage på den her måde. Kan du ikke bare hoppe ned? Seriøst, der er ikke så langt. Kom nu. Kom nu, Kratos. Så. Afsted. Det er så nice. Det føles sådan lidt som om, at noget af spillet er lavet sådan i Danmark. Altså farvepaletten er i hvert fald noget. Jeg ved godt, der ikke er bjerge og fjorde. Some of them would try to make life better for people. And yet, the gods continue to spread misery. This is life, boy. Okay, hvor var det så ham der var? Åh, han var op. Var han op på den her ø? Nej, men okay, lad os lige... Jeg havde den... Det er rigtigt, jeg havde den anden... jeg havde den anden quest sat til. So you were saying Odin was lonely? That's why he was always at war? Nothing quite so simple. But I hoped that love might temper him and give us a chance for peace. You know what? I'll tell this one later. Jeg synes, han har startet med at fortælle den her historie to gange nu.
Nå, lad os lige op og se, om vi får et eller andet af ham her. Hvor det? Skal vi op her, eller hvad? Det skal vi vist. Åh, her kan vi faktisk fast travele. Det kan være, at det her det er rigtig, rigtig godt, hvis vi gerne vil hen til Brock. Hey, fyr. The statue stands no longer, spirit. Then my bond to this realm is severed. And I am off to find the real God of Thunder. He will know retribution. My deepest gratitude. Er du glad? Off he goes. Brave God. Going to look for Thor on his own. He is a fool. He is a fool. Leave us? An offering to one of the gods. Can we use it? No, but perhaps the dwarves can. New crafting labor. Åh, det kan være, at vi fik en ting, vi kan crafte. Jeg tror, det er sådan noget. Okay, det var ikke så vildt igen. Lad os smutte tilbage her, og se, om vi kan bruge den her portal, hvis jeg bare kunne se, hvor den var. Var den hernede? Også en ravn, der flyver rundt der. Hey, jeg husker, der var en ravn, og ikke en ørn. Nej, den er derinde. Hey, ørn, du er blind. Okay. Så hvis vi skulle tilbage til det der med Brock, ikke? Så er det... Goals. Så skal vi helt... Complete the Muspelheim language. Use the realm table to travel to Muspelheim. Okay, jeg kan faktisk tage til et sted, der hedder Muspelheim, fordi jeg har fået det der Realm of Fire. Okay. Okay, der er alt muligt, der er låst op her. Vent lidt. Okay, sindssygt. Der er et helt område, der hedder Land of Fire, som vi kan komme ind til. Den ligger tæt på... Meet Brock at the Lands, Luther Mines. Det virker som om, vi faktisk skal hen til den der... Hvordan kan man se, hvor den kommer hen? Lad os lige se, hvad der sker her. Så kan vi måske bare teleporte. Og jeg er overhovedet ikke tørre til nogen af de her steder. Og det der Muspelheim, hvor er det henne? Jeg skal rejse der tilbage, ikke? Jeg må simpelthen ikke rejse dertil. What? Nå, det kan være, de låser op for, at man kan rejse sådan frit rundt bagefter. Nå, men vi skal derop. Det kan også være, at vi bare skal gøre det. Lad os lige rejse herover. Jeg skal lige se, om vi kan komme hen til der Muspelheim, hvis vi går hen her. You gentlemen certainly know how to get around. Why don't you tell me how all this began with Balder? He just knocked on our door. Balder of Asgard just knocked on your door? Yeah, he just showed up and started a fight. He said he wanted to know something. He said, I know what you are. Oh, well, we'll circle back to that later. What exactly did he want to know? I was on his door, right? He said I already knew what he wanted. Perhaps he mistook me for another. That's quite interesting. Mimir's Tales. Nå, så er vi her. Var det her ikke vejen ind til... Vent lidt, vi går altså lige over i Gauls, fordi vi har altså fået en måde, hvorpå vi kan komme ind til... Realm of Fire. Hey bro. Hvor ligger Realm of Fire? Er det ikke her? Nej, okay, vi er her. Vil den ikke skulle vise os et sted? Fight. Okay, jeg er ked af, at jeg lige er sådan lidt. Jeg skal bare lige sådan gennemskue det her kort. Realm of Fire. Jamen, er det ikke her i midten, vi er, hvor at vi kan rejse rundt? Det vil jeg gætte på. Så hvis vi går herind nu, ikke? Kan vi så tage til Realm of Fire? Er det det, vi kan?
Hej. Åh, vi skal over på den anden side. Yes. Hvad sker der så? Aha. Hvad er det? Helheim. Alfheim. Jotunheim. Unavailable. Muspelheim. Realm available. Okay, vildt. Are they really the sons of Thor? Aye, Magni and Modi. Two bigger twits you won't likely find in the halls of Asgard. They'll do anything their uncle puts them up to. We are fools. Well, dangerous fools, to be sure. When they work together, they're formidable. But too often, it's a petty competition. Terribly strong, even as children. I remember the time Hrungnir the Brawler fell upon Thor. Another time, Head. Aww. Whoa. Okay, det tager stadig noget tid at lige gøre det her. Jeg gætter på, at det er sådan en skjult loading-skærm eller sådan noget, det her. Så det her, det er The Realm of Fire. Og det her, det er simpelthen et fuldstændig optionelt sted, så vidt jeg forstår. Så vi har fundet de der ting, og kan nu tage herind. Det er for grineren. Så det skal prøves. Men jeg tror, det bliver næste afsnit. Tusind tak, fordi I har set med. Efter at like og en kommentar, og så ses vi. Hej!